Så siger jeg 3, 2, 1 nu, og så kan I starte. Ikke nu? Nu sagde jeg lige, hvad jeg siger, når det er, at jeg siger noget. 3, 2, 1. Nu! Nej, hold du fik det sammen, ikke også? Nej, lyt til hinanden. Og ikke gå i panik. Vi vinder. Wow. Vi skal ikke have den om, vi vinder. Nu er der 2 minutter igen. Skynd jer igen, I har 2 minutter i sejlstål. Så det bliver godt. Nu må jeg simpelthen bygge lidt op af der. Den vælter ikke. Sammen små. Jeg lægger den små. Og det må jeg se, om vi kan bygge en på. Så det er godt nok lidt højt. Den er næsten lidt højt, den var. Jeg skal kunne stå selv, siger jeg. 4, 3, 2, 1, 0. Og så skal I give slip på jeres... slip på jeres... Kom,